Hej, jeg vil gerne vise jer, hvordan I tegner en pige. Jeg har lavet en anden video, den hedder så part 1, men den her hedder part 2. Der viser jeg, hvordan I tegner pigen den anden vej, så I måske nemmere kan se det. Først så laver I sådan en her. Så lige lave den mørkere. Når du så har gjort det, så laver du en tynd streg her. Det må faktisk godt være på størrelse med, ja, den ene side af hovedet. Og så går du op igen, halvvejs op kun. Og så tegner du et øre. Jeg vender den lige om, så det er lidt nemmere at tegne et øre for mig. Sådan der skal øret se ud. Skal vi se, om vi kan tegne det tydeligere. Og så går du så op til resten af hovedet. Så har vi et hoved. Og så skal vi så tegne håret. Så krydser du over her med sådan nogle små takker. Så farver du dem med blyantsfarve. Eller med en anden farve, det bestemmer du selv. Og så går du på en måde ind på midten, og så laver du også de der tic-takker. Indtil du når enden af hovedet, så begynder du at lave sådan nogle lange nogle, det ligner sådan lidt, hvordan skal jeg forklare det? Ild på en måde, sådan lidt, sådan nogle store tic-takker. Og så farver du det, en farve du selv bestemmer. Og så går du op i toppen, nu skal vi se, så må jeg lige kan se det, så kan jeg lige gøre det lidt mørkere. Godt. Så går du herop i toppen, og så laver du sådan en halvrund en her. Og så en flot hestehale. Du bestemmer helt selv, hvordan den skal være. Så. Jeg har valgt, at jeg gerne vil tegne sådan en ret stor hestehale, for det synes jeg ser meget flot ud. Og så farver du det, ligesom du gjorde ved det andet. Så. Og så skal vi til øjet. Så laver du en rund en her. Og så laver du sådan ligesom en halvmåne, ligesom i den anden video. Så må du ikke farve halvmånen, men så skal du farve alt det andet. Så kan vi lige lave øjenbryn her med den her. Det er så den anden.
så laver du sådan ligesom et C, der vender forkert, og farver set ind. Og voila, den er færdig. Farvel, håber at du kan lide videoen. Eller at du kunne. Hej.